Går du i tanker om at etablere et minivådområde? Så lyt lige til Carsten Søborg fra Birkelse. Han er blandt pionererne og har haft et minivådområde i 5 år. Vi har jo sådan en lille mark her på en trekant på knap en hektar. Og den kunne vi jo godt afsætte til det her formål, fordi den var lidt træls at arbejde på med de store maskiner. Det er jo helt flade arealer herude, så det er jo helt nødvendigt med at skulle have en pump på for at pumpe det op i minivådområdet. Og der laver vi så 2 nye hovedledninger på begge sider af en bæk, hvor de gamle dræn de løber ud i. Og de her nye hovedledninger de fører så vandet hen til pumpen, som pumper det op i minivådrensningsanlæg. Og minivådrensning det består først af et lille sedimentbassin, hvor fosforen bundfældes. Det er det meste af fosforen bundfældes. Og bliver vandet så ført af 3 rørledninger videre ind i det rigtige rensningsanlæg. Ja, her har vi så det store bassin efter sedimentbassinet. Og der er 3 rør, der kommer fra sedimentbassinet, der leder vandet ud her, sådan at vandet bliver jævnt fordelt over hele bredden. Så det fra pumpen det kommer jævnt igennem anlæget, så nitraten kan blive nedbrudt hele vejen. Når drænvandet har passeret bassinerne, ledes de i bækken, som løber ud i Ryåen og videre til Limfjorden. Ja, så da hun var færdig med at lave det hele, der fik vi entreprenøren til lige at rense en bæk op, og så op i nogle tipvogne, og så kørte vi med et par tipvogne formiddag, og så bakkede ud på de der 20 meter brede strimler, der er imellem bassinerne og tippet, det er. Og det har vi jo været godt tilfreds med. I dag der er det fuldstændig gro til i alt muligt, tagrør og ting og sager. Og det første år, der plantede jeg gul iris hele vejen rundt om. Og de var så fint gule det første forår der, men tagrørene og ting og sager, det har taget magten. Så de bliver kvalt de fleste steder nu. Men det er jo ikke noget at gøre ved. Det vigtigste er, at der er noget vegetation, der kan afgive noget blade, der rådner, der så bliver til bakterier, som kan fjerne nitraten. Og ellers så er det helt tæt det her, det ligger på gul ler. Og selv her i sommer, hvor det ikke har regnet helt fra maj til august, eller der var der stadigvæk masser af vand i de store bassiner herude. Men ellers de 5 år, vi har haft det, der har vi ikke haft noget vedligehold på selve driften af bassiner, det har vi ikke. Det er små ting, og bare man sørger for at få lavet sådan et sted, hvor vandet kan løbe over, hvis det skulle gå så galt, at der kommer til at sidde et eller andet ved udløbet, så vandet ikke kan komme ud, eller et eller andet. Og det, fordi det der virkelig kan gå galt, det er jo, at vandet kommer til at stå og løbe over et sted, og det skal ikke løbe ret længe, så skyller brinken jo væk, og så var det ikke ret længe inden bassinet det er tomt. Minivådområdets primære formål er at rense drænvandet for kvælstof og fosfor, men det giver også nogle sidegevinster. Der er mange motionister ned fra vores lille landsby, der lægger turen herud omkring. Og vi har også haft et godt fugleliv herude. Der har været et svanepar, der har fået 4 flyvedygtige svaner ud af det i sommer herude. Og det er jo en fornøjelse at komme herude omkring og så se, at andre fugle og svaner kan yngle herude. Vi vil også gerne gøre noget for biodiversiteten. Så det er der så også, i hvert fald også kommet positive ting ud af.